Så for cirka 2 uger siden fik jeg stablet mit starterhold på benene. Det var ganske okay, men der er sket lidt siden det. Jeg har både lavet pack openings, jeg har spillet VL, kommet til lidt flere coins, og derfor et lidt bedre hold. Og det er et helt nyt hold, og det hold skal vi tage et kig på i dag. Her kan I se sneak peeket på holdet. Jeg er spændt. Jeg har ikke spillet den eneste kamp med det. Nogle af spillerne har jeg prøvet før, andre har jeg ikke, og nogen mere end andre ser jeg frem til at prøve. Et hold, der hvis alle spillere kunne sælges, det kan de ikke, men hvis de alle sammen kunne, vil gå for ca. 2,3 millioner. Og en af spillerne, kan jeg sige, han er faktisk næsten halvdelen af budgettet. Og hvordan ser holdet ud? Det ser sådan her ud. Og ja, der er lige en spiller, der skiller sig lidt mere ud. Og ja, når man snakker om skiller. Jeg har 2 skillers tilbage på holdet. Jeg havde 0 i sidste uge. Det var bare ikke lige så sjovt at spille. Lewandowski og Aubameyang op på toppen. Det var lidt for klumpet. Så jeg har fået lidt mere liv i min offensiv, håber jeg. Ved at få ham her, Neymar, ind for 1 million coins. Jeg håber, han er god. Det var enten ham eller Mbappe. Så spurgte jeg de andre sådan gode FIFA-spillere og sådan noget, og de sagde alle sammen Neymar-holdet, så tænkte jeg, okay, så gør vi det. Men ja, vi har taget stikken på mål. Det ved jeg ikke, jeg skal sige til. Jeg havde Alisson untradeable planer om at bruge om resten af året, så koster Van Dijk bare 700k, og det synes jeg bare ikke, han er værd, når man kan få ham, vi kom ind på her, Varane til over halvdelen af prisen. Det kunne jeg ikke få mig selv til. Jeg hørte okay om tage stikken, men Alisson var jeg rigtig, rigtig glad for, men jeg håber også, at stikken kan gøre det godt. Ellers, så har vi dog på 7 kæmpe, men jeg har ham første ejer, Inform Semedo, som spillede venstreback, så det er da uheldigt, men han er selvfølgelig højrebenet og bruger ham derfor på højre bak. Jeg har indskiftet ham en del, han er faktisk virkelig god, nu skal jeg endelig starte ham, og det ser jeg okay meget frem til. Håber han er god, det forventer jeg lidt, han er. Ham her forventer jeg virkelig så god, for jeg hader at møde ham. Han er hurtig, han er vel bare lige det, du har brug for. Alle har vel stort set Varane på deres ultimative hold, hvis du snakker ikke icons og så videre. Bare sådan, når han ikke engang er 300k, og Van Dijk er næsten 700. Så er det no-brainer. Altså, jeg skulle bare have Varane. Jeg skulle ikke have Militao, men der var ikke råd til Lenglet. Det håber jeg ligesom, der kan komme hurtigst muligt, fordi så skal Lenglet ind i stedet for Militao. Men indtil det, så må jeg nøjes med, at jeg har brugt ham før, og det var der på off-cam, og der gjorde han det egentlig okay. Så vi går med Militao, men satser på, hvad Varane skal carry defensiven. Alex Telles, 4.000 coins for det kort. Det forstår jeg intet af. Jo, det gør jeg ligaen. Men havde han spillet, hvis han bare havde byttet hold med Alexandro, så havde han gået for sådan 60-70.000, tror jeg. Så at få ham for 4k, det er et kæmpe stil, og jeg tror, jeg vil virkelig blive overrasket, hvis han ikke er god. Han har bare alt det, der skal til for at være en klassebak. Selvs 4k, det burde jeg ikke kunne gå galt i byen med. Dembélé tilbage, havde ham før i tiden. Var glad for ham, han havde gode stats og så videre. Følte mig tunge til at sælge ham, fordi jeg gik med noget nyt. Premier League-vejen. Og jeg savnede at have skills. Det var ikke fordi Dembélé han var verdens hurtigste eller verdens bedste til at skyde, men han havde skills, og det var okay sjovt at spille med, selvom skills ikke er så effektivt i år. Sissoko, 2-player pack. Erstatter Pogba, som jeg var okay fan af, men han var lidt for dyr i forhold til, hvad jeg synes han var værd. Sissoko, han koster trods alt 0 coins, fordi jeg har ham gratis. Rigtig, rigtig mange bruger ham, så han må kunne et eller andet igen, også bare den der type, man hader at møde. Fordi han ligger på midtbanen sammen med ham her, Kanté. Det er en ret OP, sweaty midtbane. Og jeg skal indrømme, jeg faktisk overvejet, at man skulle selv Kanté, og så bruge Doucouré og Sissoko. Men jeg gør lidt den der hurtige type, du kan løbe rundt med. Det kan Kanté. Sissoko, han skal bare stå der, tror jeg. Har været muskelbundt. Ja, stjernen på det hold har været lidt inde på om Neymar. Jeg ser så meget frem til ham. Jeg havde ham så meget sidste år. Jeg tror, jeg brugte ham over 1000 kampe. Dog i forskellige kort, men nu har vi hans normale 92, hvis jeg tænker, jeg har den lang tid, medmindre der lige pludselig bliver råd til Ronaldo eller sådan noget. Men jeg tror alligevel bare, Neymar han er god at have. Og jeg håber også, han kan være god for mig. Der er 5 stjerne skills, 5 stjerne svage fod, god dribling, god fart. Det er en upgrade på Lewandowski, hvis I er i tvivl, tænker jeg. Så har vi Lucas Moura igen. Han kan ikke sælge, så han skal bare være på den ene. Kan skråstrække cam og bare løbe, for det er der, han kan. Løb, drible, få en assist i ny og næ, måske et mål, hvis han er heldig. Jeg forlanger ikke for meget af ham. Og Aubameyang, jeg forlanger, at han laver mål. Han har lavet okay med mål indtil videre. Jeg håber selvfølgelig, at det kan fortsætte i løbet af, jeg vil sige, de næste par uger. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg kan holde ham inde på holdet, fordi bedre er han heller ikke. Han er lidt en klump. Adræthed, balance, det er ikke specielt højt desværre. Så det får ham til at virkelig lidt klumpet, selvom han har utrolig meget hurtighed. Men ja, det kunne selvfølgelig være fedt at få en Mbappe eller sådan noget ind på holdet. Bænken ser også fint ud. Vi har Tyson, Levan, Suarez, Jadon Sancho osv., der kan indskiftes. Ikke nogen af dem kan sælges, så det er okay. Men hvad gør vi taktikmæssigt? Jeg prøver faktisk at mixe det lidt op den her gang. Jeg har stadigvæk 4-2-3-1, 4-1-2-1-2 og 3-5-2. Det er sådan okay formationer, hvis man vil enten fuld forsvar, forholdsvis angreb eller fuld flyveangreb. Jeg er gået væk fra 4-4-2, bare lige for at prøve. Jeg kan sagtens være gået tilbage til 4-4-2, men jeg prøver lige 4-3-2. Egentlig bare fordi, at jeg synes, at Dembélé, han vil være måske forspildt helt ud på en kant, så får ham lidt mere ind i midten. Så må vi se, om det kommer til at virke, eller så går jeg bare tilbage. Jeg ved ikke rigtig, hvad den defensive del. Jeg skal indrømme, jeg er der nogle gange fristet til at sige, okay, så står vi dybt, fordi det er det, alle gør, men så kan jeg eventuelt bare sætte dybt op på 5 måske. Så det er lidt noget, jeg arbejder med, om jeg skal prøve at gå væk fra balanceret, så stå dybt, og så sætte min dybde højere op. Men nu har jeg som sagt helt nye forsvarsspillere.
i form af Varane. Så der kan det godt være, at man skal forsvare på en helt anderledes måde. Det må tiden vise. De her to, eller man skal sige tre, balancerede 3-3, det er det, der altid har virket bedst for mig. Så jeg prøver ikke at ændre for meget på det. Noget jeg dog vil gøre op i offensiven, fordi at jeg spiller lidt smeller i 4-3-2, så måske sætte bredden en enkelt op. Stadigvæk køre på lange bolde. Hjørnespark, jeg prøver at sætte den op på 3, fordi jeg føler faktisk ikke, du bliver ramt på kontraen så meget. Frispark, 3, spiller i feltet. Du kunne argumentere på 4, jeg har den på 5, fordi jeg godt kan lide være lidt offensiv. Og så spiller vi sådan her. Vi har stadig bare vores angriber til at komme ned bagved, troede jeg. Det får vi lige hurtigt andet. Sådan der. Baks, bliv tilbage kontrolleret, så kan du ikke gå helt galt. Så dem, jeg har begge to til at afskære og blive tilbage, forholdsvis vigtigt, fordi de kan ikke noget offensivt, så der er ikke nogen grund til, at de skulle løbe frem. Kontrolleret bolderobringer og dæk midten, fordi kanter, det er ligegyldigt. Du kan ikke slå indlæg, så du kan godt prøve, men det nytter ikke noget. Om det er det bedste, det ved jeg ikke. Jeg overvejer lidt for eksempel sådan en som Kante, kunne man godt sætte op på risikable bolderobringer, fordi han er så god, men jeg tænker kontrolleret, det er bare okay. Og så lige præcis de her cams, jeg har aldrig rigtig fundet ud af, hvad jeg helt præcis skal gøre med dem. Skal de have en fri rolle, skal de ikke have en fri rolle? Skal den ene, skal den anden ikke? Altså, det er den formation, jeg har brugt i så mange år, jeg har aldrig rigtig fundet ud af, hvad mine cams helt præcis skal gøre. Så jeg tror bare, jeg holder dem i position, og så kan man jo bare selv sende dem i stedet ved at pege på dem, og så trykke L1 eller R1. Og ja, Neymar i angrebet, man kunne argumentere for, at han skulle ned på en cam, men jeg vil gerne have så meget sjov op i angrebet som muligt. Og jeg håber, jeg kan få lidt sjovt igen, fordi sidste weekend, det var lidt tørt. Ikke fordi Lewandowski er god, det er han. Han spiller nærmest bedre end Aubameyang. Men jeg kan ikke bænke Auba, det kan jeg ikke. Så Neymar, du er her for at gøre FIFA sjovt igen. Lad os se, om du kan gøre det. Jeg vil hoppe ind i nogle rivals kampe. Eller få Champions, så ser vi det på. Og så finder vi ud af, hvor godt det her hold det egentlig er. Og ja, det endte med at blive min aller to første Foot Champions kampe den her weekend. Og kom lidt på en prøve, men det var også det, jeg skulle. Det var lidt ny formation, det var nye spillere. Nærmest ny taktik, en ny mig. Fordi jeg kunne også godt mærke, I kommer til at se det. Jeg kan godt mærke, at jeg har skillers tilbage på holdet. Og det skal også nydes. Det handler selvfølgelig også om at have det sjovt. Men det handler også om at vinde kamp til tider, så jeg kan levere selvfølgelig både godt content, og der kan komme gode rewards. Og det er også bare sjovere at vinde, end at tabe. Men koncentrationen skal være der i det her spil. Koncentrerer du dig ikke, så kan det gå galt, som sagt, fra det ene øjeblik til det andet. Jeg ved ikke, hvordan den der går ind. Alt i alt, hvis vi starter med at tage stikken, så er jeg altså ikke kæmpe stor fan. Han har nogle tendenser, hvor jeg tænker, okay, det er fint. Det regner jeg også med, at han kunne. Men Allison har bare aldrig skuffet, så fordi jeg hele tiden perspektiverer til Allison, så vil jeg bare hellere have Allison. Han linker bare ikke. Det er lidt irriterende, for jeg kunne ikke godt lide ham. Men han gør det okay. Går vi ned i forsvaret, Semedo kommer jeg til at se. Jeg tror faktisk, det er det her klip, hvordan han bare flyver igennem. Han er så hurtig. Stor fan. Teles på den anden bak, han flyver op og ned. Han er ikke lige så hurtig, men han er så god til både at komme frem og tilbage, uden jeg skal gøre så meget arbejde. Og det kan jeg godt lide. God på bolden. Varane. Overall gør det rigtig, rigtig fint. Fylder ikke så meget på banen, som Van Dijk gør, men han er bestemt hurtig. Det kan man ikke tage fra ham. Militao har også nogle reaktioner her og der, men man kan godt mærke, det er ham, der skal opgraderes først. Lengle, han sidder og kigger, øj, jeg kunne godt gå på det hold, og det kan du selvfølgelig også godt. Der er bare ikke lige konstigt endnu, men jeg synes egentlig, Varane, jeg kan godt sige, okay, det er en spiller, jeg skal have lang tid, men jeg skal ikke tænke, han er Van Dijk, for han er ikke nogen Van Dijk, han er ikke lige så fysisk, men han er hurtigere. På midtbanen, der er også okay hurtige spillere. Jeg synes, Sissoko, han føltes hurtigere, end hvad jeg egentlig havde regnet med. Han er bestemt hurtigere end Pogba. Og han opsnapper bolde. Det er han virkelig god til. Han fylder den på midtbanen, gør det, han skal. Ikke specielt god på bolden. Jeg vil ikke prøve at skyde med ham. Men jeg er så frisk med, hvor god han er, især for den pris, han nu har, som er 0,2. Så Kante, stadig en dyr herre, men han er også god, og han skuffer ikke Kante med at løbe rundt og intercepte bolde. Det kommer vi også til at se i de clips, der nu er over to kampe, hvor den første ender i straffe. Jeg udleder, skuffer faktisk 3-123. Efter han kan sidde i 90 minutter eller sådan noget. Men jeg brænder, eller bare så offside. Heldigvis, så vinder jeg i straffe takket være lige præcis Neymar. Og netop Neymar, en fuld fornøjelse at spille med. Det kan vi komme ind på lidt senere, for jeg tænker først, vi tager den nye spiller Ousmane Dembélé. Så sådan, jeg vidste godt, jeg kom til at have det sjovt med ham, og det havde jeg også. Altså man sad og tænkte, hvorfor solgte jeg ham? Og et eller andet sted, det var jo kemimæssige årsager. Men til prisen var han god. Hans link til Frenkie de Jong var godt. Jeg havde endda Semedo i rød, men jeg kan sige, hvorfor i alverden gik jeg væk fra det? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg synes godt nok, at Ousmane Dembélé, han er god. Det er en spiller, jeg vil anbefale all day, every day. Lukas, han er også, altså han er begyndt at score lidt mål for mig. Han skal bare ligge på venstre siden, har jeg fundet ud af. Den højre side, den er ikke rigtig noget for ham. Og det her, hvor han vender på så kort et område, banker den rigtig, rigtig godt ind. Det er et klasse mål af Lukas. Så han gør det godt. Han scorer lidt flere mål, end han gjorde i starten. Og så op foran. Jeg kunne godt snakke om Aubameyang, men jeg havde ham i forrige squad-billeder, hvor der kom den plus 1 upgrade på siden. Jeg tror, det var hans normale kort, jeg havde der nemlig.
Så for eksempel her var Rand, der mangler lidt fysisk, og igen, indkasserer i overtiden. Det er lidt dumt, men Auba, han skal nok have sin dage, hvor han scorer målene, og andre dage, så scorer han ikke. Altså for eksempel her, der scorer han på en tab inden, og så har vi set to situationer, hvor han rammer stolpe ud, hvor det lige så godt kunne være stolpe ind. Så man ved stadig, hvad han kan, Auba skuffer ikke rigtigt, og Neymar, en fuld fornøjelse. Det blev ikke rigtigt til mål, jeg havde en del afbrænder, det er måske mest min skyld, men jeg vil godt nok sige, Neymar, hurtigt på fødderne, og en spiller, jeg ikke har planer mig selv forløbende. Men ja, lad os lige tage et aller sidste kig på mit helt nye hold, inden den her video lukkes ordentligt af. Man siger ved Neymar, nej, 0 mål, men 2 assist i den sidste kamp. Jeg tror begge to var i sidste kamp, ja. Og han gør det godt, han har god bold, men jeg kan også godt mærke, det er op til mig at gøre ham god, fordi man skal ikke bare løbe, drible, for det kan du ikke i det her spil, desværre. Jeg skal aflevere noget mere med ham, så bliver han fuldstændig fænomenal. Den blev lidt tilbage, så ikke så meget til ham, men når man så noget til ham, så var han bare god. Jeg vil rose hele feedback-kæden, de gjorde det fint, men Militao, når han lige bliver tilgængeligt, så tror jeg, jeg har lidt mere tro på det her forsvar til at kunne give mig clean sheets. Balancen mellem midtbane og forsvar skal jeg måske arbejde lidt på. Jeg blev ofte fanget ude i position, der kunne køres kontra på mig, som jeg tog til sidst. Men alt i alt, så synes jeg, at det her hold, det har noget, hvor jeg fornemmer, at det kan godt blive godt. Det er bare mig, der skal sørge for, at det bliver godt. Om der lige skal finpudses nogle instrukser om koncentrationen, bare lige skal være der noget mere, fordi jeg havde jo vundet begge kampe, hvis jeg ikke havde ikke siddet i overtiden. Nu vandt jeg så begge kampe alligevel, men jeg skulle forlænget, jeg skulle blandt andet straffe, og det var unødvendigt. Men det var bestemt ikke unødvendigt for mig at bruge en mild på Neymar. Jeg følte, det var decideret nødvendigt, at det var et must at købe Mbappe eller Neymar. En, der kan afgøre kampe alene, en, der har 5-stjernet skills, og bare gør det lidt sjovt at spille det her spil. Og det har Neymar gjort, så jeg ser frem til en weekend league med ham. 28 kampe tilbage. Jeg er 200 indtil videre. Kan jeg vide, hvor vi ender. Jeg ved i hvert fald, at vi ender videoen her. Endnu en squad-billeder. Kan I lide dem, så husk at smide et like for endnu flere squad-billeder. Subscribe på kanalen, så går du ikke glip af noget form for content overhovedet. Og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.